Nu skal vi lege flaskehalsen peger på i par. Man løber ind, drejer på fluesmækkeren, og den vej, den peger, løber man så hen sammen med sin makker. Så skal man løse den opgave, der er ude i den retning, og så løber man tilbage igen, når den er løst, og drejer igen og løber hen til den nye opgave.